Her vil jeg fortælle om, hvordan man tilkobler en Logitech Wireless Media Adapter. Det første, man skal tjekke sig, det er, at man har sit anlæg tændt. Man har sat den over på AUX, og man har skruet op for lyden. Adapteren sidder heroppe, og her kan vi se, at den lyser rød, hvilket betyder, at der ikke er tilkoblet nogen enhed. Jeg trykker på Connect en gang, og den begynder at lyse grøn, så vi kan gå til vores Android device. Herovre der skal vi lige starte vores Android. Vi skal over i Bluetooth. Vi kan se, at den er tændt her. Og det kan måske være lidt svært at se, men hernede, der har vi en Logitech adapter, og den skal vi jo have forbindelse til. Og den er i gang med at parre. Og så er den parret, og det betyder, at den begynder at lyse grøn herovre, og der kommer en lyd ud af anlægget. Nu skal vi se, om vi så også kan få noget lyd ud af den. Det kan vi gøre ved at gå over i noget musik for eksempel, og vælge noget YouTube. Og vi prøver at starte en tilfældig video her. Og der kommer lyd ud af vores højttalere, så alt virker perfekt.